kasse. Ja, Jens. Jeg skal lige stoppe den her. Der er en rytme, der hedder go-go. Det er fantastisk. Hvad er vi gang i? Vi har ovl, vi skal have solgt. Så tænkte vi, det kunne vi godt lige lave en bitte video af, så man ligesom kan demonstrere, hvad det her det er for noget. Vi skal lige have det her væk. Det er nogle noder, jeg sidder og kigger efter. Ved hvad hvad er for noget? Prøv nu at høre. Ace Tone. GT7, det er fra Japan, først i 70'erne. Ikutoro Kakehashi, det var ham, der startede Roland senere. Nu er det til salg. Det er det, som der kom før Hammond X5 og B200. Det er altså, det er rigtig godt. Det er rigtigt, sagde jeg det her. Det er elektronisk, der er ingen tonehjul og sådan noget. Så kan du nok lige bære. Ikke under armen. Det er faktisk lige til at tage med. Man skal lige være et par stykker. Det du har sagt mig godt. Prøv nu at høre. Altså, først og fremmest, det er vintage. Vintage. Det er sjældent udbudt. Retro. Det er ikke fordi, det er noget lort. Det er bare fordi, der er ikke solgt ret meget af. Vintage. Han var også forbi. Nu skal vi ikke være fjerter. Vintage. Han giver to flasker god. To flasker vin. Fra det er noget gammelt lort. Fra 2005. Cabernet Sauvignons Reversado Reservativos. Det får os, jeg ved ikke om det får os ringere, men det får os i hvert fald bedre. Det får du med. Det er vigtigt at vide, hvad for en output-muligheder du har i sådan en ovl her. Der er jack-out lige ind i en guitarforstærker, eller hvad du nu vil. Og så er der et nibenet sådan en Leslie-stik, du ved. Og så ved du godt, det er til en Leslie 760 eller 770. Bare fyr den over i Leslien. Den er ikke til salg. Jo, den koster 50.000. Det er lige, ikke? Og så kan du styre den her hurtigt og langsomt, Leslie, ikke? Nu laver vi lidt demo på den. Demo på den. Demo på møgspreder 147. Det lyder pissegodt. Den er ikke til salg. Den er lige så gammel som min mors lillesøster. Den koster 50.000. Den der, den kan man få for 80.000, men normalt så går de for en 10-11-12 stykker. Det kan anbefales, hvis man køber ovle. Der er et nibenet stik i ovle. Det kører. Gamle mikrofoner. Lad os lige gå hen til ovle igen. Der er højtaler i ovle, så du kan sidde og spille lidt over i hjørnet, mens konen hun ser vild med. Jeg ved ikke, hvad man ser nu om dagen. Jeg er ikke fjernsyn. Prøv nu at høre. Der er mange spørgsmål til sådan en ovle her. Og jeg læser op. Jeg svarer på spørgsmål. Og så kommer vi ligesom igennem, hvad det er for noget, vi snakker om her, ikke? Og lad Henning Valdorfsen, han spørger. Virker fodbasseren? Selvfølgelig virker fodbasseren. Jeg giver en demonstration. Prøv nu at høre. Det er vigtigt. Du husker at tage gummistøvlerne af, før du går i gang. Du rammer alt for mange på samme tid. Det er simpelthen ikke til. Fodbas, det skal spilles i strømp. Ikke også? Vi kører de sort stramme ind fra H&M. 3 for 600 kroner. Ikke? Det er det, vi kører møg med. Og jeg skal lige tage den anden af. Satan, det er konens, de er stramme. Prøv nu at høre. Hugo, han spørger. Du snyder, Jens. Der er autotune. Der er pitch correction. Nej. Der er ingen autotune. Prøv nu at se her. Gæsse, kom. Prøv nu at se. Der er manual tune. Det er manuel. Der er sgu ikke noget automatgear. Det er pitch. Prøv at se. Så kører vi. Op. Det er god gammeldags, det er før autotune, det er retro, det er sjældent udbudt. Så hvis du skal lave god gammeldags, ren manual tune, så er det det, vi kører med. Det duer. Herdis Ulla Jensen fra Lyngså, hun spørger, følger rytmeboksen med? Den her? Nej, det gør den ikke. Det er sjældent udbudt, det er retro, det er, altså, jo, du kan få den. Du kan få den for 40.000. De går for 67.000 på eBay eller sådan noget. Det passer ikke alt det, jeg siger. De går for 61.000. Nej, du får den ikke. Du kan ikke få den. Det er min. Okay. Næste spørgsmål. Hjalte fra Vesterbro, han spørger, kan man spille indie musik? Hvad fanden er det? Ved du hvad det er? Indie? Kan man spille indie musik på det? Hvis ja, kommer det tilfældigvis til København en af dagene? Det kommer til København, hvis du henter det op i Sønder Bindslev, din bitte pong. Prøv lige at høre. Vi skal lige have fat i leksikon her. Lige se. Hvor fanden er han henne? Hvor fanden er den? Jeg skal lige se min båndoptager. Vi har, den skal være musikkens hvem ved hvor. Det er Dolly. Harmonika skole fra Hagestrøm. Det er noget, du. Her var den. Musikkens hvem ved hvor. Instrumenter og ordbog. Der må stå, hvad indie musik det er. Interval, interludium, irriterende sangerinder, inseminering. Indie, her er. Indie er en forkortelse af det engelske ord independent, som betyder uafhængig. Musikalsk kan det være svært at definere generelt træk ved genren indie, i det udtrykkes vi flink. Og så de store kommercielle pladeselskaber beskriver undertiden deres kunstner som indie, muligvis fordi det udtryk, skal se den tidligere betydning. Jeg bliver ikke klog. Jeg ved ikke, hvad indie det er. Men selvfølgelig kan den da spille indie, og den kan sagtens den komme tilfældigvis til Vesterbro, Hjalte, hvis du gerne vil have det. Det koster 8.000. Så kører jeg den sgu lige til Vesterbro, og jeg gør det i næste uge. Ingen problem. Det siger vi. Næste spørgsmål. Jonna Jytte Conny fra Region Nordjylland, hun spørger, har det været ude at spille, hvor der har været røg i lokalet, eller har det stået i et rygerhjem? Sådan en har jeg engang været kæreste med, fandme. Ja, selvfølgelig.
skulle ikke undre mig. Nå. Selvfølgelig har det der stået i et rygerhjem. Det er fra 71. Alle røg selv. Skæg fra Rasmus Klump, han røg de hele tiden, ikke? Men det får det jo bare mere sjæl, ikke? Altså, det her groove og det her soul, ikke? Prøv nu at se, hvor pissegule tangenterne de er. Kan du se? Kan du zoome ind? Kan du se? Men der er ikke andet at gøre. Du sputler lige. Og så kører du bare. Ikke? Kan du se? Ja. Det er sådan, det er. Yes. Det er sådan. Jeg får aldrig solgt det over nu. Du må i gang med noget opvaskemiddel. Bare gå i gang. Der skal også være lidt. Det skal også have lidt skratolie hister her. Det er sådan, det er. Det at stå og sove rimelig længe. I øvrigt, det er jo Ace Tone, ikke? Men tidligere ejer, han har fundet ud af, at Ace Tone, det betyder acetone. Og han har åbenbart tænkt, når han er ude at spille, at han vil ikke stå og lade som om, han sælger acetone. Vi ved ikke, hvor tone er henne. Men Ace er der i hvert fald. Per fra Midtjylland, han spørger, jeg har købt et plug-in og et midi-keyboard på 23 tangenter. Ham i Forsound, han siger, at det lyder bedre end et rigtigt orgel. Har du nogensinde prøvet et rigtigt orgel? Det der midi-pis og plug-in, et rigtigt orgel, der kan du ikke sidde stille, og det løber koldt ned ad ryggen, og det spænder fjederen. Det kan du fandme ikke gøre med sådan en eller anden laptop, og så et midi-keyboard fra M-Audio eller sådan. Prøv nu at høre her. Det her, det er rigtig værktøj for rigtig musikere. Prøv at høre. Hvordan lyder det? Det lyder taske lækkert. Det er sådan, det er. Det er det, vi kører med. Bango. Prøv nu at høre. Preben Fjerdrøv, han spørger, hvad kan han sælges til? Hvad vil du give? Hvad kan han sælges til? Ja, det ved jeg sgu da ikke. De er jo ikke til salg. Det er jo sjældent udbudt. Kom til Sønder Benslev. Hvad skal vi sige? 3500. 3500, er det for mig? Jeg kommer fra Hjallerup oprindeligt. Men så snakker vi om prisen, så siger vi 4000 lige ud. Jeg ved, hvordan det er. Du kan bare komme med et bitte skambud. Så sparker vi skridt om, held for at sparke først. Kom med et skambud. Hvad vil du give? Vi finder ud af noget. Vi skal af med, og det lugter af... Vi skal bare af med det lort her. Så godt og velholdt. Jeg har intet godt, kun gode ting at sige om det her ovl her. Og det lyder af en million. Skal vi ikke spille noget? Jo, hvad skal vi spille? Jamen vi starter lige med noget sådan lidt lettere groovy. Ja. Og så spiller vi noget, der lyder sådan lidt ligesom White Shade of Fail. Og så tager vi lige bundovlet med Scarlett med trompetlyden her. Og så spiller vi lige lidt af den der, det der Tossie Quay-folk med Deep Purple. Eller noget, der lyder sådan lidt ligesom. Har du noget noder eller noget guitar-tabs til det eller sådan? Nej, jeg har ikke noget. Prøv nu at høre. Det skal også lige mig. Det der playback, det du står og spiller, det er jo noget, du har indspillet. Jeg har indspillet på forhånd. Det er mig. Det er jo mig, der spiller dig. Og du spiller mig. Jeg spiller. Det er mig, der spiller det hele. Så det, I spiller, det er snyd. Og det, jeg spiller her, det er sådan næsten... Det, I spiller, det er fuldstændig playback, ikke? Lige så meget playback, som når Hansi Hintze siger, han spiller koncert. Det er sådan, det jeg er. Jeg har ikke engang ledning i gitaren, og der er støv på. Ja, klar. Lad os bare, det er fint. Nå ja, jamen så. Jeg skruer lige op for self-control her. Yes. Lad os nu bare spille. Er du klar, trommeslager? Ja, vi gør. 1, 2, 3.